får vi altså Dijon Stevens her over for Cock Bar, og det er to point. Starter ganske fint, Mons. Dijon Stevens ender altså med den her. Simpelthen ikke med at få to point ud af det. Det er jo jeg synes, den bold den var nede i flere gange. Darbo! Ja. Så er han i gang. Lytjes bakke ender med den. Peter Møller ned for hjørnet. Bolden bevæger sig fint her. Præcis. Og det der. Oj, dyb træ her. Karlborg i formen. Og Lærke er langt med her igen. Hot, hot. Og så er der to lette på. Har lige lidt... Pille Møller igen. Møller fortsætter. Fyr den bare af. Mølgaard. Oj, hvor er det godt, der gik! Magnus Mølgaard. Er altså en virkelig, virkelig dygtig ung spiller. Ja. Og det er godt. Godt cuttet her. Ja. Godt her, Mathias Bark. Virkelig flot. Like. Så bliver det ofte sådan noget individuelt, det skal baseres på. Og så er det nemlig enkelte spillere, der spærer det. Mathias Bark. Øj, Mathias Bark! Og det er så ikke, så finder Daniel Mortensen altså en offensiv rebound. Det er ikke godt nok lukket ud. Mølgaard! Mølgaard med sin træer her. Flyver ikke rundt, som Magnus Mølgaard gør. Det er til gengæld forsvaret Thomas Lærke her. Spillet. Assist videre til Mortens. For også dumt i dag. 30 sekunder tilbage her. 18 på skudklokken. Thomas Lærke, 3 point. En mere til Thomas Lærke. Hans fjerde i dag. 20 point til ham i første halvleg. Det er godt lagt i. 6 sekunder tilbage her. Harbo. 4, 3, 2. Øj, godt pakket, Cock Bar. Jeg sidder helt imponeret over det fodarbejde, han også har. Ja. Kommer måske et lop her til ham. Åh, den der! Ja, der kommer det Sean Stevens, altså. Også. Møller i hjørnet. Ja. Det har altså været et fint hjørne for ham i dag. Salas angriber. Finder Stevens. Øj, hvor er han lot spillet. Tæt. Erlov angriber. Rigtig flot taget. Det er rigtig flot taget. Altså. Så en til Asko. Han kan ikke få lagt bolden i. Ja, Mathias Bak. Mathias Bak. Gratis dunk. Får den igen her. Den skal den er væk. Til gengæld kan Harbo sende den afsted. Ja. Så får han i stedet for. Erlov. Her kommer træeren frem. Ja. Du har sagt det. Han skal bare fyre den af derude. Han skal bare sende den afsted. Altså. Evans angriber stærkt! Ja, nu okay. Så skal han jo så skal han skal jo ikke tænke over det. Så skal bare tage det på. Eller 25. Ja. Og han bliver jo bare ved. Så kan man jo... Men der er brug. Ud til Lærke. For sit 28. Og det kommer der! Skal han have 30 i dag? Skal han have 30 i dag? Møller over for Lærke. Så er Poulsen egentlig ret fri til en træer, han sender den afsted. Ja. Oj, helt skud ham. Ren. Poulsen angriber. Så er det Møller. Oj, Peter Møller. Ej, var det godt taget. Christian, der var lige sådan rigtig... Først den kom op på 11-2, og så var det ligesom kørt i... Ja, så blev den egentlig cruiset hjem derfra. Ja.